der skal en skrue. Ja, det er den der. Nej, det er den der. Den. Det er den gyldetanke. Og den kan man bruge til at vand i til senere. En vanddum. Ja. Og det er også en vanddum til senere, når man skal samle vand. Hvorfor løber han ind?